Findes der noget mere romantisk, end når en mand synger serenader for en kvinde? Jeg sprøjter, du hylder, det bare noget, vi leger. Jeg var fuld i går, vi går guld i morgen og i går. Hvad fanden står der? Din stage-navn er hvad? Englander. Englander? Munken. Og Balken. Og Balken. Det er godt, der er nogle hængste, men de kan også godt blive taget i røven af en numerolog, åbenbart. Tag dine sko på, du skal trampe, lige meget om du er på kok eller svampe. Er du dum, du er grim. Så er det et plus to, så er der Maja, Stine og Freja, Louise og Naja. Men det er der sgu da fire damer. Så der er faktisk to, der er dobbelt Maja. Der er dobbelt Maja. Det er jo en plus to, og det er et slang for en trekant. En plus to, Maja. Og jeg tænkte så, hvad er lille Maja så?